Ja, Nå, nu er jeg jo sønderjyde, og vi er vant til Holsganserne. Så vi har ligesom gået ind i kampen i den her digitalisering. Kort vil jeg sige, at jeg er forlagsdirektør for et forlag, der hedder Saga. Vi er en del af Egmont, og vi er ejet af Linhardt og Ringhoff. Og hvad er vi får en størrelse, jamen vi udgiver kun digitalt e-bøger, lydbøger og print on demand. Det er stykprint, hvor man printer en bog ad gangen. Vi udgiver i Danmark, Tyskland, Sverige, Norge, Finland, England og Polen i dag. Og igen, ja, der kender os, hvad vi får en størrelse, jamen vi udgiver lige så mange bøger som Gyllendal og People's Press og Politikens Forlag osv. til sammen om året i Danmark på dansk. Nå, men jeg skal ikke tale om mig selv. Jeg skal jo, det vil jeg lige sige, det er, vi har også prøvet øh, at være subjekt for det gode med 203'ers ord i vores virksomheds Why ved at mene, at fortællingerne ligesom skal være til rådighed alle steder. Sådan der. Jeg har tre punkter. Bibliotekerne. Hvad er Erion? Det er det digitale bibliotek, jeg vil tale om for en størrelse i dag og i fremtiden, set ud fra et forlæggersynspunkt. synspunkt. Og så vil jeg kort komme ind på digitale udgivelser. Hvad er det, og hvad er, konsekvenserne? Hvad er konsekvenser for bogens kredsløb? Og så afslutningsvis vil jeg kort skitsere, hvordan jeg tror, at de digitale udgivelser og bibliotekernes fælles fremtid ser ud. Jeg haster videre. Øhm, Ereon er for næsten alle dansk forlag en meget vigtig og neutral forhandler, det er sådan vi ser det, at digitale bøger vil styrke netop af kvalitet og alsidighed. Her er den gode bog i fokus, ikke nødvendigvis den billigste bog. Og det er godt for læserne og for forfatterne og for læsningen som sådan. Ereon er desuden den vigtigste formidler uden sammenligning af bøger til børn og unge. Det er en målgruppe, som de kommercielle tjenester, og dermed mener jeg er streaming services af bøger. Det er lidt ligesom Spotify, som ikke skulle kende det for bøger. Det går de udenom. Gyldendal og Company frygtede under deres boykot af Ereon, at biblioteket ville ødelægge det grønne danske digitale bogmarked. Men det lever i bedste velgående, kan jeg det hilse at sige. Hvis vi ser på en stor virksomhed som Storytel, Svensk øh, øh, aktieselskab, øh, som har købt People's Press og en streamingtjeneste, som hedder Mofibo, det har de gjort de sidste to år. Øh, de har investeret knap 200 millioner kroner i det danske digitale marked og øh, bruger ca. 30 40 millioner kroner årligt i markedsføring. Og det gør man vel kun, hvis man regner med at kunne få penge hjem igen. Faktisk tror jeg, at Ereon i dag er med til at balancere det danske digitale bogmarked. Der er nemlig kun to sp store spillere på markedet, hvis vi skal være ærlige. Der er Mofibo Storytel, og så er der E-reolen. Alle andre har stort set ingen betydning for salget af digitale bøger. Og uden E-reolen, så ville forlag og forfattere være 100% afhængige af én forhandler. Og det er sjældent nogen lykkelig situation. e er et digitalt bibliotek, det er klart nok. Men faktisk er Storytel også et digitalt bibliotek. Og det samme er Bookmate, Saxo Premium, Audible, Nextory, og ved de alle sammen hedder, streaming services, som er legebiblioteker. Ereon er altså ikke længere alene om at være et bibliotekstilbud til danskerne. Konkurrencen om læserne skærpes voldsomt i disse år for Ereon, som i mit fremtidsperspektiv går for at have været den ledende udbyder for et par år siden i såvel antal af titler, brugere og brugervenlighed i tjenesten, til i dag er være sidestillet eller overhalet af, at på de fleste parametre af netop Mofibo, Storytel, Saxo etc. etc. I Sverige står Storytel og i mindre grad Bonniers service, som hedder BookBeat og en anden tjeneste, som hedder Nextory, for en tredjedel af samtlige solgte bøger i Sverige i 2017. Fysiske, såvel som digitale, en tredjedel. Storytelt er dermed næsten mere bibliotek end bibliotekerne i Sverige, når vi taler om digitale bøger Væksten for kommersielle streamingtjenester er enorm i de her år Og derfor forudser jeg, at Ereon vil miste terræn i forhold til de private streamingtjenester Vi høster videre Hups. Digitale udgivelser, hvad er det egentlig? I dag forstår vi digitale udgivelser som, øh, som digital gengivelser af en bog i form af en e-bog eller en lydbog. Men jeg tror, vi skal fagne lidt bredere end det, for allerede i dag begynder formatet at udvikle sig en smule. Hvis vi ser på storytelling, så er noget, som hedder serials, meget populært. Det er i og for sig en digital gengivelse af romanfølgetongen. Det er en fortløbende, skønlitterær fortælling, inddelt i afsnit og episoder. Den er designet til at fastholde læseren måned for måned, fordi man skal jo betale for servicen hver måned. Det er ganske ligesom Netflix. Et andet populært digitalt format er Audible Channels. findes også for Storytel i form af Storytel Docs. Det er korte, faglitterære tekster inden for emner som true crime, historie, biografi, sport, rejse, personlig udvikling. De udgivelser udkommer faktisk kun som lydbøger nu. Og der kommer virkelig mange af dem. Og dertil kommer jo en hel lavine af digitale bøger inden for genrer som trivial krimi, spænding, romance, erotik etc. Og sandsynligheden for, at disse udgivelser ender på et offentligt bibliotek, er ret lille. Og det bliver en af Ereons helt store udfordringer, fordi de udgivelser er de mest populære blandt læserne. Også debutanter udkommer i højere grad rent digitalt på platforme som kanadiske Wattpad. Tallene taler deres tydelige sprog. 400 millioner gratis historier, 65 millioner brugere verden over, det hele etableret i løbet af 10 år. 400 millioner historier gratis. I fremtiden vil mange skønlitterære forfattere debutere på en digital platform, fuldstændig udenom forlag og biblioteker og alt muligt andet, og de vil nå ud til en større læserskare end nogensinde, ligesom musikken. Det er allerede sket med de faglitterære forfattere, der i dag udgiver deres bøger som Blogs og hjemmesider, om alt lige fra madopskrifter og mommy blogs med alt om barn, familieliv, karriere. Vi har et opslagsværk som Wikipedia, som I sikkert alle sammen bruger. Alt sammen går udenom forlag og biblioteker. Og ved siden af forlagsbranchen, der boomer podcasten, som i min optik også er en bog, nemlig en faglitterær lydbog. Summa summarum, bøger er ikke længere én ting. Bøger er blevet til platforme, hjemmesider, blogs, lydbøger og e-bøger. Forlag og biblioteker deler den udfordring, at vi kun kan rumme de sidste lydbøger og e-bøger, og vi går glip af store dele af befolkningens læsning. Men digitaliseringen af vores branche går et skridt videre end det, fordi afarter af kunstig intelligens, nemlig den perfekte talesyntese, den maskinelle oversættelse, de vil vende bogbranchen op og ned. Hvis vi forestiller os, at begge teknologier er lidt mere modne end i dag, så er det oplagt, at alle e-bøger kan læses højt som lydbøger, og det foregår rent maskinelt. Og bøger kan oversættes til verdens sprog med et klik, især fagbøger og enkle børnebøger i begyndelsen, og det bruges faktisk allerede. De store romaner vil nok kræve en grundig manusvask, før de bliver gode, men maskinel oversættelse er nok heller ikke en teknologi, som traditionelle forlag vil anvende i første omgang. Men forestil jer Amazon, der via deres selvudgiverprogram, som hedder Kindle Direct Publishing, udgiver over 500.000 bøger på engelsk om året hvis Amazon begynder at tilbyde alle selvudgiverne at autooversætte deres bøger til forskellige sprog, så kan de nå til milliarder af flere læsere, og det vil de selvfølgelig takke ja til. Og så begynder verden at få et globalt bogmarked. Så hvordan ser fremtiden ud for digitale udgivelser, forlag og biblioteker? Ja, i dag kæmper alle forlag om det næste UCI, som vi siger, altså den næste bestseller. Men i en verden hvor der findes litteratur i overflod, så er det afgørende konkurrenceparameter flyttet et niveau op. Kampen kommer til at stå om markedsadgangen, det er ejerskabet af læseren. Kampen står om content, altså bøger, er der nok, så det er antallet af users og fastholdelsen af users der er afgørende for bogbranchens nye store aktører. Og de aktører vil skærpe konkurrencen om læserne voldsomt ved at udbyde unik litteratur på en ny måde, som eksempelvis gratis på Wattpad-platformen, eller mere eller mindre gratis som et bonusprogram, som vi kender det fra, hvis man er en Amazon Prime-kunde, eller som flat rates, altså streaming services, som vi kender det fra Storytel, Spotify og lignende. Vi taler om gigantiske virksomheder og gigantiske beløb, der investeres i bogmarkedet for tiden. Forhandlere som Amazon og Storytel har allerede i dag en meget stor magt, og i og med, at de ejer majoriteten af læserne i deres markeder, og det gør Storytel i Skandinavien. Dermed bestemmer de, hvad der vises for kunden af bøger, og hvad kunden ender med at læse. Og når man nu kan det, så er det som sagt nærliggende os selv at udgive de bøger, som vises for kunderne. Så tjener man dobbelt. Man er ikke afhængig af leverandører, det vil sige forlag. Men stilles disse titler til rådighed for E-regionen? Højst sandsynligt ikke. I det spil bliver de danske bibliotekers digitale service Ereonen bare et blandt mange legebiblioteker. Ereon har den fordel, at den er gratis, vi betaler over skatten, men den kommer ikke til at kunne tilbyde det samme store udvalg af titler. Filmstriben er også gratis, men alle har og bruger Netflix eller HBO i stedet for. En moderne forbruger vil ikke stå i kø til en digital bog. Man vil have et, et frit valg, og man vil have et lækkert og intuitivt user interface. Så bibliotekernes plads i fremtiden kunne være at supplere det private udbud af underholdning, for det er det, vi finder på Audible og Storytel, etc. Bibliotekerne kunne fokusere på den gode litteratur, på faglitteraturen, som slet ikke er digitaliseret stort set, på den akademiske litteratur, som heller ikke er digitaliseret i nævneværdig grad, og dermed være en digital udbyder af valideret viden og dannelse. Streamingtjenester, ja, de registrerer dig og din læsning. Så hvis man godt kan lide at ved at rumme øh, eller et eller andet i den stil, og man er direktør, og der er nogen, der hacker øh, øh, Mofibo, så kommer de oplysninger ud. De ved, hvad I læser, hvornår I læser, og hvorhen I sidder. Øh, så, og det gør Erion ikke. Og jeg tror egentlig, at den anonymitet er guld værd for mange læsere. Erion er et digitalt frirum, ligesom det fysiske bibliotek er et frirum. Personligt kan jeg kun sige at samarbejdet mellem Lennart Ringhoff og Ereven i det sidste år har været super godt simpelthen. Vi bliver hørt og vi forsøger at lytte til bibliotekerne og sammen finder vi løsninger. I det sidste år blev der talt meget om lovgivning for at tvinge Gyldendal og Kompanien på Ereven. Vi har hele tiden været imod det, fordi udviklingen går så stærkt i dag. Der er meget mere ræson i at forlag og biblioteker fortsat arbejder tæt sammen om at udvikle et godt, tidsvarende og fremtidigt godt digitalt biblioteksudbud til danskerne. For alle os, der arbejder med bøger og læsning, går netop en uh, super spændende fremtidig møde, kan man sige. Og så er det meget rart at have en ven med. Så tak for det. <applås> oh, jeg har lige en enkelt ting mere. Jeg vil lige bare lige dele det her slide med jer. Uh, fordi uh, nu så vi det bogløse bibliotek. Uh, det her er fra USA 2017. Der ser man, at digital læsning for adult fiction, det er 70% lydbøger og e-bøger. Så der er mange, der tror, at e-bogen ikke længere vokser osv., men 70% af alle bøger læst i hele USA er digitale. Og det var sidste år. Så den fremtid kommer. Ja, tak. Ja.